jeg tror, at man får svært ved at sidde stille. Jeg skal være helt ærlig og sige, at det her det er en af de største oplevelser, jeg har oplevet som sangskriver. At komme ind i et lokale, hvor så mange dansere og dygtige sanger har forberedt sig til noget, som man har været med til at skrive. I dag har været total optur. Nu begynder det hele at samle sig, og vi er jo ikke engang nået ind i Tivoli, hvor de skal stå på en stor scene. Jeg glæder mig helt vildt til, at jeg skal høre alle de her sange igen og igen og igen, okay, når vi nu går i gang. Jeg tror, folk kan forvente, at de kommer ind til et show, som er spækket med hits, og at de i hvert fald ikke vil gå derfra, uden at have en sang på hjernen. Man føler, at man kommer lidt tættere på premieren nu. Det er jo altså også lige om lidt. Det bliver simpelthen så godt, og jeg glæder mig bare til det hele.